Hej, det er igen med drengene her, og jeg spiller World of Tanks, det er episode 10, og jeg går i kamp. Og mit ur skal ikke lige fuck op. Hvad er det? Hvad er det? Skal vi spille? På den der? Nej. Fra, okay, nu er jeg her. Hej. Som I kan se, det skulle vi aldrig have givet. Er det kamera, eller? Ja, det er cam. Okay, jeg har en M3'er, som I kan se. På min mus hjemme. Det er denne tank, jeg har. Grim. Jeg sidder stop. Okay, så kører jeg. Okay. Huset kan ikke dreje mere. Jeg tror, jeg kører ind i et træ. Det tror jeg. Jeg kører efter ham der. Og så skyder ham. BOOM! Jeg tør godt at skyde. Jeg sidder deroppe. BOOM! Kan du se den der lige der? Den der. Lige der. Som I også kan se, folkens. Der er mange. Se, hvor meget mit førhus kan dreje. Er det ikke meget? Ja, måske lidt. Eller cirka i nogen. Okay, de syge hoved kan jeg se. Nu så stop. Okay, jeg kan ikke se. Okay, jeg kan ikke lide det. Okay. Ja, okay, jeg har set. Der er en sodavandsmaskine. Kør ind i den. Jeg tror, det var det tøj. Okay, jeg tror, jeg flygter. Jeg tror, jeg har 11 liv. Ja. Nej. Ud. Okay, jeg ved det. Bil. Bang. Hvad skete der med bilen? Ja, det siger jeg også. Jeg kan vide, men hvad der skete. Det er der bare ingen, der ved. Ups. Jeg sigtede faktisk ikke. Sej, du ups. Ramser, og du er ikke engang selv. Jeg kan ramme. Jeg kan ramme det der hus uden at sigte. Se. BOOM! Se, jeg ramte huset. Hvor vildt. Se. BOOM. Og se, hvad er derovre. Og der er nogle lige derovre. Jeg ramte ham. Og jeg døde ikke. Chok. Ja. Yeah. Nej. Det der, det kaldes en camper tank. Hvor de gemmer sig i en busk. Det er en af de hurtigste tank. Den kører meget hurtigt. Ja. Yeah. 65. Ja. Yeah. Du kan skyde dem der. Og det er godt at kunne køre hurtigt og have mange liv. Og skyder hårdt. Bang. Jeg tror, den vil skyde. Du kan ramme dem. Og du kan ramme... Hvad kan du ramme? Du kan ramme ham. Så skyd på ham. Du kan ramme ham også. Og se, der du. Hey, nu har du da en lille ven. Eller, hvis det der er der. Du se mig. Jeg står her. Jeg har en lille ven. Den anden side. Jeg har et ord. Det er en, der har 800 og et eller andet i liv. Er det godt? Nej. Jo, det er meget godt. Sådan en tank vil jeg også have. Hvor mange liv havde de før? 310 liv.
mig mod den. Så jeg døde jeg på et slags skud. Hvor er der en lige deromme? Han skudte ikke. Åh, vi vandt! Woo, please. Sjup. Er det godt at vinde? Overhovedet ikke. Jo, vi vandt. Jeg reparerer kød. Wow. Sådan. Vi skal lige have det for mig, der. Okay, folkens. Og hvad er der hos som var på mig? Ja! Nu er vi jo til den anden side. Det der er min mobil. Jeg skriver min mobils, hvad hedder det nu? Telefonnummer. Er det et ur? Eller? Det kaldes et ur. Åh, jeg er god tank. Jeg er IV tank. Jeg er en 4 tank. Se, jeg kan dræbe den der. Vil du det? Nej, hvad fanden er det nu, jeg kan dræbe? Jeg kan dræbe den der på et skud. Den der på et skud. Den der på et skud. Okay. Den der ikke på et skud, det er nemlig mig selv. Wow, der er nogen helt deroppe, som jeg har lyst til at skyde. 3, 2, 1, BOOM! Så går vi lige. Og så kører jeg helt vildt hurtigt! Kun så meget. Så er der sten for at beskytte vores... Ja, det er kirkegård. Prøv at se ham der. Jeg kører ind. Det er sådan... Jeg tror, at min tank er lidt langsom til at køre op ad bakker. Jeg sørger for, at han bliver den, der kan dræbe på et skud. Yeah. Nærmest. Hvorfor gør du det så ikke? Det er min ven. Jeg siger, at han er lige faldet på træer. Sammen med mig. Hey, hvis du er en sniper-tank, skal du bare vælge et træ og så gemme dig i det. Se, det der er en sniper-tank. Jeg kan nærmest kan jeg dræbe dem på et skud. Åh, det kan jeg godt se. Hey, lad være rør vi den. Åh, jeg vil lige være blevet skudt af den. Seriøst? Ja. Kan man så miste liv? Så døde jeg. Åh, du kører hurtigt. Og der er en lige derovre. Bang. Det var ikke mig. Bang. Ikke mig også for World of Tank. Det fylder bare hurtigt. Og han sigt efter. Faktisk ikke. Jeg tror, jeg drejer. Jeg tror, jeg mistede mit... Jeg tror, min tank gik i stykker. Så nu kan du køre? Det tror jeg. Hvorfor bakker jeg så? Fordi du kan. Jeg kan bare ikke køre. Det her kan slet ikke køre. Så den lygtepille er. Hvad smadrer muren? Kan man bare smadre hus eller... Det kan jeg ikke. En tank eller noget? Hvad med bilen? Hey, hvem smadrer en bil? Åh, ja, sådan! Det er en sød bil. Nej, nu er den sød. Og pas på, der er en hel flok derovre. Han sigt efter dig! Okay. Hvad skete der? Jeg tror, jeg kan køre huset ned. Åh, hvor vildt! Jeg vil køre huset ned. Så gør det. Og så er der en sigt derovre. Jeg tror, han sigter efter dig eller noget. Jeg sigter efter. Nu
skyder. Okay, han sigter efter mig. Og jeg kan ikke ramme ham endnu. Snyd. Og han kan ramme dig. Jeg har fundet ud af det, hvad man kan gøre. Der er noget, der kaldes... gemme sig, eller... Og noget, der kaldes snigeangreb. Hvis det er noget, man kan spise, så... Snige? Hvis det ikke er noget, man kan spise, er jeg ligeglad. Det er noget, man gør. Så det er ikke noget, man kan spise? Jeg tror, jeg kører ind i den. Han skudt dig. Jeg tror, jeg kører den anden vej. Ja. Hurtig! Og der overholder dig en. Jeg ved, hvem der skyder mig. Hosey, han blev nok ramt af. Ja? Det er ikke ham. Men bare prøv at skyde lige. Nej, så skyder han alligevel efter dig. Kan du skyde igennem et hus? Pæs! Det var sigterne. Op fra. Men vi ses næste gang, folkens. Hej hej. Vi ses næste gang, folkens, i episode 11. Hej hej.